I denne her video vil jeg vise en række basisteknikker til at lave et øjenskygge-look, der kan varieres alt efter smag og behov, og alt efter hvilke farver man kan lide. Så det vi skal bruge er en eller anden form for primer til øjenlågene. Det her det er en paint pot fra MAC. Den er rigtig fin og udjævner farven på øjenlågene rigtig godt. Man kan også bruge den her for eksempel fra ELF, det er deres mineralprimer. Fælles for dem er, at de holder rigtig godt på øjenskyggen og får det bedste frem i pigmenteringen, så det er sådan set det eneste, man skal vælge sin primer ud efter. Og man kan også vælge den her fra Wet n Wild's Furgy kollektion, som er super holdbar. Men jeg vil bruge MAC's Paint Pot i dag. Og så skal vi have fat i nogle pensler. Det her det er en flad øjenskyggepensel, som skal bruges til at påføre farve på øjenlåget. Og den skal vi faktisk bruge 2 af. Fordi så har man til de forskellige farver, så man ikke bruger den samme pensel til f.eks. lyse og mørke farver. Så bliver det lidt noget mudderværk. Og så skal vi have en lidt mere fluffy pensel, som skal bruges til at blende farver og påføre farver i globelinjen. Og sidst men ikke mindst, så skal vi bruge en stor fluffy pensel, som er til at blende farverne rigtig godt ud med. Og jo flere pensler, jo bedre, så man kan næsten ikke få for mange pensler, så hvis man har en hel masse, så bare brug dem. Det her det er bare dem, jeg personligt mener er virkelig livsnødvendige for at lægge en pæn øjenskygge. Så skal vi have fat i nogle øjenskygger. Det her det er en palette fra Sleek. Det er en masse variationer af lyse og mørke øjenskygger i mat og satin og glimmer. Så det er rigtig fint at have en god variation, for så kan man lave en masse forskellige øjenskygge-looks, alt efter hvad man lige føler for. Hvis man ikke har lyst til at bruge en palette, så kan man også gå ud og købe enkelte øjenskygger, de her de er fra L'Oreal, hvor man så får lige præcis den farve, som man godt kan lide. Det er en lille smule dyrere, og det er lidt mere besværligt at vælge farver, så hvis man er nybegynder, så vil jeg anbefale, at man køber en palette, så derfor så vil jeg bruge denne her fra Sleek i denne her video. Så hej! Jeg starter med at prime øjenlåget, og jeg bruger som sagt MAC's Paint Pot i farven Painterly. Det er sådan en cremet øjenskygge, som egentlig ikke er lavet til at være en primer, men som udjævner farven på øjenlågene rigtig fint. Og når man har en masse små blodårer og sådan lidt blålige øjenlåg, så kan det være rigtig godt at bruge en base som denne her, fordi den ligesom fjerner alle de her små misfarvninger og gør øjenlåget rigtig fint og klart til, at man kan påføre farver på det. Vælg den primer, du bedst kan lide. Det betyder ikke det store, bare man har en, der holder på øjenskyggerne hele dagen. Så skal vi videre til selve øjenskyggerne, og her vil jeg tage den ene af mine flade pensler og tage en lys, mørk øjenskygge fra paletten, og den lægger jeg under øjenbrynet. Grunden til, at man tit lægger en lys øjenskygge, hvad enten det er en mørk eller en glimmerfarve under øjenbrynet, er fordi det giver et visuelt løft af øjenbrynet, og det kunne de fleste rigtig godt tænke sig, at øjenbrynet ser ud som om det sidder lidt højere. Så jeg lægger dem under øjenbrynet, og så lægger jeg den også ned i globelinjen, og det er kun fordi, jeg gerne vil have en rigtig god base at blende øjenskyggerne sammen på, som jeg vil bruge senere. Når man lægger en øjenskygge først efter sin primer, så sørger det for, at man nemmere kan blende de øjenskygger sammen, som man lægger bagefter. Så det er helt tydeligt, hvordan man får et visuelt løft af øjenbrynet, lige så snart man lægger en lys farve op under det. Man skal passe en lille smule på, hvis man har tunge øjenlåg, med ikke at lægge de lyse farver for langt nede. Og så tager jeg en mellembrun mat farve, og jeg tager min lidt mere fluffy pensel, og den vil jeg bruge til at påføre farverne i globelinjen. Og det er lidt smag og behag, hvor langt man skal trække dem op, og det kommer meget an på, hvordan øjets form er. Så kig ind i spejlet og kig nedad, når du lægger farven på. Jeg kan personligt godt lide at lægge den en lille smule højere, end min globelinje egentlig er, fordi så kan man også se farven, når mit øje er åbent. Men det er altså meget afhængigt af, hvordan formen på øjet er. Det vigtigste i det her er at sørge for, at det er blendet rigtig godt ud, at der ikke er nogen hårde kanter, og at man finder en farve, man synes, der matcher ens hudfarve. Så man kan allerede se, hvordan øjet har fået en lille smule mere definition af at få en lidt mørkere farve i globelinjen. Så nu vil jeg gøre det samme på den næste øjenlåg, og jeg kigger lidt nedad og finder det sted, hvor jeg gerne vil have min globelinje til at starte. Og så påfører jeg farven i sådan nogle små cirkelagtige bevægelser, så det ikke bare bliver en lang fed streg, men så det hele er blendet rigtig godt sammen. Blend. Det er det allervigtigste, når man skal lære at lægge øjenskygge, det er, at man lærer, at det hele skal blendes rigtig godt ud. Så er jeg tilfreds med den definition, jeg har fået indtil videre, og jeg vil gå videre til min ene
lille øjenskyggepensel igen, og tage en sådan lys champagnefarve, glimmerfarve, og lægge på den inderste halvdel af øjet, på selve øjenlåget. Så den her farve skal lægges op til globelinjen og møde den farve, vi lagde før. Grunden til, at jeg lægger sådan en helt lys farve på den inderste del af øjenlåget, er, at det åbner øjet rigtig fint op, og det giver et flot lys til øjet, at der ligger en lys farve på den inderste halvdel. Det er meget smag og behag, og hvis man skal bruge nogle øjenskygger i andre farver, så kan man bruge samme teknik. Læg den lyse farve inderst på øjet på den inderste halvdel, og så får man altså åbnet øjet rigtig godt op på den måde. Så vil jeg tage min anden lille flade pensel og tage en mørk farve med et satin finish. Og den skal så lægges på den resterende halvdel af øjenlåget, hvor den anden farve lige nåede ud til. Så jeg bygger den lige så langsomt op og kører den op og møder farven i globelinjen og kører den måske også lige en lille smule højere op. Men sørger hele tiden for at buffe den rigtig godt ind, så den ser jævn ud, og så den møder den anden farve på en rigtig pæn og fin overglidende måde, så det ikke ligesom er to farver, der møder hinanden meget brat. Hvis man nu havde lyst til at lave nogle helt andre farver, så kunne man sagtens bruge for eksempel en lyselilla og en mørkelilla, eller en lysegrøn og en mørkegrøn. Men det her med at lægge en lys farve og en mørk farve, det giver bare en rigtig fin definition, og det ser ud som om man egentlig måske har brugt lidt mere tid på det her, end man faktisk har. Der findes utallige måder at lægge øjenskygge på, og utallige teknikker og måder man kan gøre det på, men jeg synes det her det er en rigtig god måde at komme i gang. Og så kan man jo altid udvide sin horisont en lille smule, når man har basisteknikkerne på plads. Start altid med en lille smule farve på penslen ad gangen, og så kan man altid påføre mere bagefter. Især med de mørke farver er det her en rigtig god huskeregel. Så vil jeg videre til min store fluffy pensel, og nu vil jeg sørge for, at det er blendet sammen ude i kanterne. Der skal ikke blendes så meget inde på selve øjenlåget, for der ligger de der pigmenterede glimmerfarver, og de må gerne blive liggende. Men ude yderst, hvor øjenskyggerne ligesom ender, der skal der ikke være nogen hårde linjer, så det hele skal blendes godt. Og så tager jeg fat i min lidt mindre fluffy pensel, for jeg vil gerne gøre det en lille smule mere dramatisk, så jeg tager en mat mørkebrun. Og den buffer jeg lige så forsigtigt, lidt mere koncentreret i globelinjen, det vil sige, at jeg blender den ikke så meget ud langs kanterne, men lægger den mere koncentreret. Og jeg lægger den lige så højt op, som jeg gerne vil have den, og kig lige ud, når du lægger det her, hvis du ikke er vant til det, fordi så kan man se, hvor globelinjen ligesom ender, og hvordan man ser ud, når øjet er åbent. Det kan være lidt svært, hvis man har for eksempel tunge øjenlåg, men kig lige ud, og så kan man altid blende farven derop til, hvor man synes, det er flot. Så jeg har allerede fået en del mere definition på det her øje, end på det andet. Så tager jeg fat i min store pensel og blender lige det hele en rigtig god gang igen. Og jeg begynder med det andet øje og buffer lige så stille den mørkebrune op i globelinjen. Og fordi jeg kender mine øjne, så kan jeg kigge nedad, mens jeg gør det, og være ret sikker på, at det ligger der, hvor jeg gerne vil have det. Så jeg buffer løs, og man kan tilføje mere eller mindre, alt efter hvor dramatisk det her det skal være. Man kan også bruge en helt anden farve, man kan bruge en dyb lilla eller en dyb rød, det vil også være rigtig fint. Nu vil jeg så gå videre til området under de underste øjenvipper. Så her kunne jeg godt tænke mig at lægge en lille smule farve, så jeg tager en mat mørkebrun igen, og jeg lægger den først helt ind langs øjenvipperne. Det er meget smag og behag, om man synes det klæder en med farve under de nederste øjenvipper eller ej, og hvis man ikke synes at det er pænt, så bare lad være, så spring det over. Men jeg synes at det giver lidt mere fokus på øjet, så derfor så plejer jeg at gøre det. Og jeg starter med at buffe det en lille smule ind langs øjenvipperne, som sagt, fordi jeg gerne vil holde øje med, hvor langt jeg buffer det her farve ned, så det ikke kommer til at sidde alt for langt nede. Tag en lille smule af gangen, og så påfører jeg lige en lille smule mere, fordi jeg godt kunne tænke mig, at det gik en lille smule længere ned. Når det kommer til øjenskygger, så er det rigtig svært nogle gange at se, hvordan det kommer til at se ud, når man putter mascara på. Det kan godt se sådan lidt sært ud, når man lægger øjenskyggerne, inden at mascaraen er på, men prøv dig frem, og så prøv at lægge mascara på og se, hvordan det ser ud. Og man kan altid lægge mascara først, og så lægge sine øjenskygger bagefter, hvis man synes, det er nemmere. Det tager et stykke tid at lære sine øjne at kende, og det tager noget tid at finde ud af, hvordan man lægger øjenskygger på netop ens egen øjenfacon. Så prøv dig frem, og så skal det nok komme. Så tager jeg fat i min helt lyse
skinnende champagnefarve igen, og den lægger jeg med min lillefinger ind i øjenkrogen. Det giver et sindssygt flot lys til øjet og lægge en lys glimmerskygge i øjenkrogen. Og det kan man allerede nærmest se ved første blik, hvor fint det bliver. Så det gør jeg altid, og det behøver ikke nødvendigvis at være sådan en neutral farve. Man kan også tage en pangfarve. Bare det med at få noget ind i øjenkrogen, det gør det altså rigtig fint, og det giver rigtig meget fokus på øjnene. Så vil jeg videre til mascara, og jeg starter altid med at lægge mascara på de nederste øjenvipper, fordi så er jeg sikker på, at hvis jeg havde lagt på de øverste øjenvipper, så kunne det komme til at svære ud oven øverst på øjenlåget, imens jeg lagde på de nederste. Så derfor så starter jeg altid med de nederste. Men det gør man selvfølgelig bare, som man har lyst til. Og så et ordentligt lag mascara på de øverste øjenvipper. Det var så det færdige look. Det kan varieres ud i det uendelige, men det er nogle gode basisteknikker. Så jeg håber, at du kunne lide min video. Tak fordi I så med, og husk at komme igen en anden gang. Hej hej!